Hej folkens! Det er lang tid siden, jeg spillede Team Fortress 2. Det er faktisk ufattelig lang tid siden, og der er sket rigtig, rigtig meget siden da. Og der er bemærket, at der er rigtig mange af jer, der faktisk har spurgt mig om, hey, kan du ikke prøve at spille lidt mere Team Fortress 2? Fordi vi kunne godt lide dengang, du gjorde det. Og nu er der sket så meget, og det kunne da være sjovt nok måske at prøve det lidt. Og der er også sket en del ting, det med, at der er kommet en kæmpe Pyro-update, som de sad og teasede med, at skulle komme for et år siden. Jeg tror, det var sidste år til juni. Vi gør vise lidt, at Team Fortress 2 er sådan lidt... Du ved, selvom der sker noget, så er det sådan lidt et dødt spil i sidste ende. Men altså, det irriterende er, at det er dødt, men alligevel ikke. Så det er sådan lidt... Det er sådan de her spil her, som der har levet så længe. Jo. Det er jo lige siden 2006, jo, at det her spil har eksisteret. Og af den grund, så er der rigtig mange ting i det, der er jo lidt sådan lidt... Hvad kan man sige? Lidt mærkelige, såsom at... sådan som custom server for eksempel, det skal du sidde her og lede efter nu jo. Det er ikke ligesom før, hvor du bare trykker find server, og så finder du med det samme sådan en her. Og det betyder også, at alle custom server du finder, de er basically tomme. Altså der er næsten ikke nogen. Alle de store server man spillede på før i tiden, de er alle sammen døde, hvilket er rigtig, rigtig synd egentlig. Så det er lidt ærgerligt, men det bliver stadig med sådan noget matchmaking, som der minder lidt om det, du kender fra CSGO og sådan noget, hvor du bare siger, jeg vil gerne spille den her bane, og så vil du smide ind. Det er selvfølgelig rigtig smart for nye folk, og det er da også meget fedt, at de har fået lavet sådan nu, så du kan lave et, det er meget nemt at lave et team, det er med, at man bare simpelthen, hvis vi inviterer Sammy, så inviterer jeg hende bare, så kommer hun med ind, og så finder vi et spil sammen. Det er jo meget fedt. Og så er der kommet noget nyt også, der er sådan missioner, det var der også tidligere jo, det bemærker nok, at jeg faktisk har spillet meget sådan missioner, og det er nok også det, der har været grund til, at jeg har spillet så meget, det er, fordi der ikke har været noget missionsværk, og det synes jeg er lidt ærgerligt, men kan du se her, der er kommet nye missioner, det er faktisk blevet lavet på en bedre måde, fordi før, der fik man bare to random hver uge eller sådan noget, hvilket var sådan lidt, også bare fordi, at hvis man købte for eksempel, der er sådan en pakke, man kan købe, der er den her Mercenary Park, og... Der var det jo sådan decideret, så at jamen, hvis nu du gerne havde lyst til at sidde og lave missioner, jamen, så bliver du nødt til at vente til hver anden uge. Hvilket var irriterende, men nu kan du faktisk lave lige så mange, du har lyst til. Det er bare så lang tid, som det tager. Det tager altså noget tid. Det er alligevel, for eksempel, ja, få 50 kills, så kan du få nogle bonusting, og så får du sådan nogle penge ud af det. Men jamen, det er allerede en mission, du skal altså lave hele banen færdig, så det er smart for at få folk til at spille det her. Og der kan man så bagefter få sådan noget som... Noget maling og sådan noget, hvor man kan få våben med maling på, hvilket er ret cool egentlig. Det ser ret fedt ud, mange af dem. Men jeg tænker, vi skal prøve en af de her missioner, der er kommet den nye Pyro. Jeg tænker, jeg ved ikke, om vi skal spille Pyro eller Halloween dem. Man kan sige, Halloween, det forsvinder nok lidt snarere det her. Det er nok lidt kortere tid til Halloween forsvinder. Så måske skal vi bare prøve Harvest Event. Så kan vi se, hvordan det fungerer nu med Team Fortress. Så vælger vi den, og så går vi ind og siger Find Game. Casual, så kan vi gå ind og finde Halloween, og vi vil gerne Harvest Event. Det er meget fedt, altså. Det er meget fedt, den måde her. Men det er bare lidt ærgerligt, at det selvfølgelig har dræbt de her mere... Hvad kan man sige? De her community-server her, de er lidt døde på grund af det. Fordi de meste nye spillere, jamen, de går jo ind og trykker, jeg vil gerne spille casual. Så trykker de på det, og så... Ja. Altså, hey, okay, wow, hold op. Det var hurtig matchmaking for en gang skyld. Normalt, så sidder du altså hurtigt og venter i et par minutter, før du finder et spil. Så det var heldigt, det der. Men ja, også det, jeg synes, det er lidt hyggeligt lige så at snakke om lidt om Team Fortress 2, fordi det er også et spil, jeg virkelig, virkelig godt kunne lide, da det udkom. Altså, det var et spil, jeg havde siddet og forudset ville komme i flere år. Altså, jeg havde vidst ikke det. Altså, jeg havde aldrig nogensinde set alle de der screenshots fra det gamle Team Fortress 2 og sådan noget, hvordan det var, de havde prøvet med det. Og hold op, der var meget alarm her. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal tage. Jeg har faktisk ikke helt styr på det, men lad os bare prøve Soldier. Så er det altid nice. Og så kan vi se, at vi skal have souls, det vil sige, at vi skal dræbe folk, og jeg vandt allerede, så det er godt. Men lige, vandt jeg lige? Nå, no, det er helt fint, altså! Jeg klager ikke. I don't know. Men kan se, der er der sådan noget, som at få Halloween pumpkins og dræbe folk, der er skært. Så det er sådan meget simpelt. Ja, okay, det gik godt nok stærkt, det her, det må jeg sige. Men hold op, mand, jeg... Det gik ikke så hurtigt, jeg fik ikke engang XP. Ja, man får XP nu og alt muligt. Der er jo kommet en opdatering, der hedder Meet Your Match. Som er en af de dårligste opdateringer, Team Fortress nogensinde udgav. Det er det her, hvor man kan lave det her ligesom casual og competitive. Og det fungerede bare overhovedet ikke, da det udkom. Det er først nu her, det faktisk er begyndt at virke nogenlunde decent. Og det ser faktisk ud til at virke sådan rimelig fint nu, faktisk. Og jeg kan ikke andet end at lige lugte lidt af Overwatch i det her spil her.
der er mange ting, det virker sådan lånt derfra. Og det er jo sådan noget som for eksempel det her med matchmaking er blevet en del af det. Nu ved jeg godt, det har Team Fortress, det har CSGO for den sags skyld også. Men jeg ved ikke, der var rigtig mange den gang, at Overwatch udkom, der sad alle folk og sagde, at men det er en kopi af Team Fortress. Men jeg synes mere, det virker som om, at Team Fortress vil faktisk også rigtig gerne være Overwatch. Fordi, tænk på det sådan her, Overwatch, det fungerer faktisk virkelig godt. Det er faktisk et virkelig succesfuldt spil. Det er sindssygt succesfuldt. Så man kan godt se, at de prøver jo lidt at ligesom gøre deres spil lidt mere nemmere at komme ind for at få nye mennesker. Det må også sige, at det gamle Team Fortress var altså også ret nemt svært. Det er jo, altså, det gamle Team Fortress er jo virkelig bygget som et, det her spil her, du skal egentlig vide, hvad du gør i forvejen, eller så kommer du ikke til at kunne gøre spille det ordentligt, altså. Så ja, altså, det er sådan, at det der, det er svært at sige, ikke? Altså, overall, der virker der til, at jeg har fået i hvert fald forbedret det lige nu. Okay, nå, det er lige simpelthen talt. Altså, kan jeg ikke lige få noget af det der candy der, for jeg skal samle det op på den mission der. Jeg tror ikke, jeg har lov at lave den færdig, den her video, for den så skyld. Hvor er Pyros ny, hvor der op, den nye flamme til Pyro egentlig blevet monsterfed egentlig. Den gamle var jo bare farvet ild, men det der, det ligner da mere ild. Kan se, der er sket meget her, ikke? Det ved jeg ikke, om I kan se, det er noget en ændring. Nå, der er nyt pyro, der er det nye pyrovåben. Det er nye pyrovåben, der gør, at man kan, ja. Jamen, hold op, hvor er det overpowered, hvor meget han kan flyve. Det er sgu da latterligt overpowered, det der. Altså, det er også noget med, at du faktisk giver damage til folk, hvis du, okay, jeg rammer faktisk ham der. Skal vi vide med ham der? Rigged, I guess. Oh shit, selvfølgelig stod jeg lige siden der. Jeg kan godt sige der, at jeg ikke har spillet Team Fortress længe, fordi at især fordi jeg personligt har spillet meget Pharah, og problemet er, at Pharahs rockets virker som om de flyver lidt hurtigere eller langsommere. Jeg kan ikke rigtig huske det, men de flyver anderledes, end hvordan de gør i Team Fortress. Så du ved, man forventer jo, at den skyder på den ene eller den anden måde, og så ender den så med, at den... Lol, ham deroppe. Skal vi se, om jeg rammer ham? Lol, nu gik de ret ind i den. Ej, det var tæt på det der. Kom så. Det er mærkeligt at spille her igen. Altså, det er jo godt. Dejligt med et spøgelse. Kom så. Ja, sådan der. Det var en bonus ting at dræbe en, der er blevet skæret. Kom så. Lol, hvad? Hvem dræbte jeg der? Var det ham i baggrunden? Okay, jamen, det var ikke lige meningen, at han skulle... Nej. Skid. Jeg skal ikke tage min... Står jeg bare her for health pack. Ja, det er én for at råbe med det, ikke? Medic! Ej, det er mærkeligt at spille det her igen. Det er virkelig underligt. Jeg har sagt ikke spillet det her spil her i... Ja, hvad er det? Sådan halvandet, to år har jeg ikke rigtig spillet Team Fortress. Jeg har ikke fået spillet sådan, fordi en gang med spillede vi det også med Rom Tamse fans og sådan noget. Men det har vi jo heller ikke fået gjort i rigtig, rigtig, rigtig lang tid jo. Og det er nok også bare fordi igen, at man har ligesom ikke rigtig spillet Team Fortress lige siden Overwatch. Lige siden Overwatch generelt kom, der spillede jeg det ikke længere. Der røg det helt for mig. Det går da ellers godt, jeg har allerede mange point. Nej, din ost. Så kom der og sæt ild i mig. Og det er også den nye pyrovåben. Det kan være, at jeg skal prøve at skaffe dem egentlig. Fordi at dem får man også, dem laver man også med missioner. Du kan se, der er missioner for at gå tilbage her. Der er der også de her pyromissioner. Og der er der sådan de nye våben, som man vil få med Dragon's Fury. Hvad? Få et kill med Dragon's Fury. What? Men du får den unlocked ved det. Men hvordan vil du få et kill med den der, hvis du ikke har den? Det giver da ikke meget mening. Får man den ved at tage missionen, det må man næsten gøre, for ellers så får man... Det giver da i hvert fald ikke nogen mening sådan lidt. Ej, men få et kill med det her våben. Du vinder våbnet, hvis du vil klare missionen sådan lidt der. Jamen... Hvad? Åh, nej. Det var ikke så godt. Selvfølgelig kommer der en übercharged heavy der. Det glemmer man lidt, at det er det her spil her. Jeg kommer ikke rigtigt. Jeg skal vide, at jeg når ikke at lave den der mission færdig, ja. Faktisk det er sjovt. Noget af det her, der er altså sjovt, den her bane her. Nu er faktisk sniper. Nu ved jeg godt, jeg skulle måske have en normal sniper, men det her, det er altså sjovt. Måske bare så her.
Sådan her. Nu skal I bare se løjer. Nu skal I bare se løjer. Det er sjovt. Bare vent, nu dør jeg i min stand. Sådan der. Dø. Den er altså, det er altså nice med håndsmænd, eller? Loksmænd, som man burde kalde den. Wow, hold op, han døde hurtigt, den heavy der. Er Pyro blevet så meget bedre, eller hvad? Oh. Nej, fik ham ikke. Jeg er ikke så god til at tage håndsmænd i sidste ende. Ej, kom nu. En nice ting, jeg også har gjort, det er nu, at man bliver, der, at man hedder, selve det her brændeffekt her, det holder længere, jo længere tid en pyro, han skyder på dig, fordi en ting, der altid har været lidt træls ting, det er, at bare en pyro går over til dig og bare lige puffer dig, så man nu bare lige trykker en enkelt gang, jamen så brænder du nærmest uendeligt. Det var ret irriterende, vil jeg sige. Så det er ret dejligt, det virker til, at de har fået rimelig meget fikset det. Wow, man kan godt se, at man er på en server med mange noobs, fordi... Eller i hvert fald folk, der ikke har spillet der særlig meget. Når jeg havde den højeste killstreak-poeng, med andre ord, jeg er det eneste med killstreak-våben i hele serveren. Sådan lidt, okay. Jeg er virkelig den eneste, der har et killstreak-våben herinde. Nu jeg siger det også, jeg er også... Hvis I ved det, så har jeg jo faktisk samlet ret meget efter at få fat i en golden frying pan på et tidspunkt. Og det er jo en ting, jeg godt kunne tænke mig. Jeg kunne rigtig godt tænke mig en golden frying pan. Det ville jo være monster fedt med en golden frying pan. Bare fordi, at jeg spiller rigtig meget MBM, og det er jo ligesom hovedrewarden for det. Ej, kom så her. Fuck! Men ja, sådan en golden frying pan vil være amazing, og det med, den skal du koste altså lige nu, skal du give omkring 11. 1100 nøgler, altså 1100 nøgler. Som nok kan se her, jeg har været i fuld gang med at trade de sidste mange måneder, eller okay, et år eller sådan noget. Så jeg har vist 680 nøgler lige nu. Så jeg har fået tjent rigtig mange nøgler op. Det er meget nice. Og så mangler jeg snart sådan 500 nøgler. Så altså, hvis jeg får 500 nøgler mere, så kan jeg købe en direkte. Men ja. Det er lidt dyrt. Kom så. Ah, så kan du lære det, Heavy. Håndsmænd er så mega lame. Og se, jeg har ikke nogen idé om, hvor hurtigt den flyver, ikke? Sådan, jeg har ikke rigtig en idé om, sådan, hvor jeg skal aim henne. Når jeg skal aim forud. Det er meget typisk ting, når du kan spille et spil længe. Ej, kom så. Så kan du lære det. Nu er vi ikke dør her. Jeg havde det nemlig, når du sniper, hvor lidt liv du får for en health pack. Der er lidt nemmere med fordi i det her, der er alle health packs scaled efter, hvad for en karakter du er. Ham der, han er så åbenlyst spy, ham der. Ja. Jeg har set dig, din noob. Kom her. Nej! Oh my god, så kommer han og hjælper! Øv! Jeg kan egentlig godt vide, hvad får man egentlig... Er der nogen grund til at lave de her bonus-objectives, som jeg... Den er ret nem, ikke? Men collector Halloween Pumpkin, det er jo nemt. Det er jo bare at dræbe fjender og samle det op, de smider det mere. Nej, lad være! Stop! Nå. En soul gargoyle har appeared for mig. Okay, jamen. Nu ser vi, om I kan finde den. Jeg kan også godt lide den gang, der var i de lidt ældre af de her Halloween maps, hvor man decideret fik, hvad det hedder, hvor der var Halloween gaver, og så skulle man lede efter den som det første. Det var også meget sjovt. Så fik man en hat. Det var ikke nogen fed hatte, men det var en del af en mission for at seriously, har du ikke lært af noget? Nej! Det var godt. Det var lige nede med dig. Så kunne du lære det! Rigt!
det var godt det der. Den arrow der lige hovedet på ham. det var godt. Det var godt. CSGOskins.com. Du spiller Team Fortress Mester. Jeg ved ikke, jeg synes det er så sørgeligt at se, hvor mange folk der har sådan noget som CSGO Live og... Generelt, hvis du har et navn på en betting site, dit navn, hvor er du bare trist, altså. Det er sådan lidt trist, at du sidder og tilføjer det. I det hele taget... Jamen, de tager det med det! De tager det, fordi de er heavy, og jeg kan ikke gøre noget med dem. Selvfølgelig burde jeg lade være med at gå helt ind i hovedet på dem. Det er selvfølgelig altid en god idé, men... Ja, altså... Men generelt, guys, lad være med at bruge CSGO betting sites. Det er sådan rimelig dumt. Der er lidt den her ved sådan lidt, Amrum, hvordan har du fået fat i alle dine keys, og har du også siddet billedet for at få dem? Sådan, nej, jeg har været klog. Jeg trader dem i stedet. Jeg trader items i stedet for. Jeg laver robotter, der sidder og trader items for mig. Det er meget nemt. Eller meget, meget nemt. Det er noget, der har brugt rimelig lang tid på at lave, og det er også noget, der kræver, at man holder øje med det og sådan noget. Men det er meget sjovt at have. Nej, gå med dig! Jeg ved ikke, om jeg har jeg overhovedet nogen Halloween ting til Spy. Jeg tror ikke, at jeg har det. Jo, jeg har den der. Den er egentlig meget fed. Jeg har allerede nogle ting på den. Prøv at være zombie. Nå, vi vandt. Nej, det går vi så ikke helt endnu. Se, han fik det der slik der. Jeg skal samle det op. Og det får du altså kun, hvis du... Du får kun slikket, når du dræber en fjende en gang imellem. Men... Wow, okay, god victory der. Jeg blev slagtet. Det var godt. Victory. Seriøst, var jeg på top 2? Var jeg top 2 på holdet? Jeg gjorde jo ikke noget. Jeg gjorde ikke rigtig noget som helst. Og så får jeg så XP nu, eller hvad? Hallo? Får jeg XP? Nej? Hvorfor får jeg ikke XP? Hvad har jeg gjort, siden jeg ikke får XP? Okay, jamen det er fint. Det er fint, altså. Jeg vil jo ellers sige, det ville være logisk, at jeg fik XP for det her, men det gør jeg så bare ikke, altså det... Nå ja, og så også nogen, der undrer nok lidt over, hvorfor har jeg egentlig ikke uploadet så meget her for tiden? Det er egentlig fordi, vi har været i Japan meget sammen. Der, vi var der over næsten 3 uger. Det var super hyggeligt. Det var super fedt. Hvis I er nysgerrige om, hvordan det var i Japan og sådan noget, så har vi lavet nogle vlogs derfra over på Robin og Samarita-kanalen. Det kan I gå ind og se på eventuelt. Jeg vil sige, det var rigtig, rigtig hyggeligt. Det var en super god ferie. Vi har da haft det rigtig, rigtig hyggeligt derovre. Det var rigtig godt. Jeg ved ikke engang, jeg skal måske til Pyro. Tror I, det er det lykkes for mig? Om Spy kommer til at lykkes for mig? I don't know. Altså, vi kan prøve... Ja, lad os bare prøve at være Spy. Hvad er det værste, der kan ske? Men ja, det er så meget en god ting, når du ikke har siddet og spillet Team Fortress i flere år, at sidde og spille Spy. For det er slet ikke, fordi at Spy kræver, at du faktisk aner, hvad fuck du laver. Altså, det kræver, du har rimelig godt styr på, hvor, ligesom, hvad det er, du har i gang med. Så ja, det kan jeg godt se. Det skal nok fungere. Hvad er det nu for et knap, man bruger for at skifte sit loadout? Det kan jeg ikke engang huske. Og nu skal I bare se. Hvorfor kan de gå før mig? Hvad sker der for det? Er det pay to win, eller hvad? Måske skal jeg ikke gå rundt med jeg skal gå med min flamethrower. Jeg har den der på mig, det skal jeg ikke. Altså, den Dead Ring er ikke særlig useful. LOL. Okay, men det var så et normalt stab, det der. Det var så lidt... Kan vi ikke lige få noget andet end Dead Ringer, fordi den er ikke så useful. Lad os bare tage normal. Hvad? Hvorfor har jeg en rød? Hvorfor har jeg en rød bar der? Hvad har jeg gjort? Okay, godt. Så har jeg...
Altså, jeg er slet ikke åbenlyst lige nu. Ja, se der. Nej, han så mig lige præcis. Nice. Det er jo altid godt, ikke? Jeg tror ikke at spy kommer til at fungere for mig. Hey, ham der. Hey. Halløj. Come on! Nej! Han var jo hvis nogen tænker, hvorfor stejpede om ikke, mens han løb? Det er fordi, at han var udødelig på det tidspunkt. Wow, ham derovre, han er slet ikke nemmere nok. Eller jo, nej, han ved godt, jeg er der. Gå med og sniper. Åh. Jo, jeg håbede. Jeg er ikke så god til det, jeg kan godt se, jeg er ikke særlig god til sådan til spy længere. Jeg var god til det engang, men det var nok der, hvor Team Fortress mere var udkommet, og mere hvor at det faktisk var spy, det var ret nemt, fordi at jamen... Ja. Det er også det er ikke sådan, måske det er ikke det bedste tidspunkt at være spy på, eftersom der er så mange pyros på grund af den nye opdatering, fordi at der er jo mange pyro-missioner, så der er jo rigtig mange, der vælger at spille pyro. Og det gør det ligesom lidt sværere. Seriously? Hvordan var det ikke backstab, det der? Rage? Få Robin af her, mand. Det der, det var så meget et backstab, det der. $5 billion, eller $5 milliarder, ikke nok for Platform 3. Ja, det er Valve i nødskal. Det er lidt sørgeligt, Valve ikke får ud. Ikke kommer i gang med at få lavet det her Platform 3, der, men... Jeg kan ikke rigtig blame den, fordi, ved du hvad, Half-Life 3, det er sådan... NEJ! Hvorfor vendte du der? Og så dræbte den sig selv! Det var så tæt på det der, at han bare havde været mega nice kill der. Og selvfølgelig så vender han sig lige præcis om. Lige der, hvor jeg ånden. Godt, nu er jeg sniper. Så. Nu skal I bare se her. Nu får godt. Så! Gå med dig, kære du. Så, vi sniper. Så vi går op og sniper. Nu skal vi bare se, nu går vi op og sniper. Så står vi heroppe sådan lidt. Åh, der er fjender heroppe. Åh, vi skal snipe. Åh, nu sniper vi. Ej, hvor vi sniper meget lige nu. Åh, nej, da. Åh, snipe. Ej, jeg skal over og hjælpe ham. Jeg skal over og hjælpe her sniper. Åh. Hej sniper, jeg er nødt til at hjælpe dig. Ham der ikke, han kunne faktisk ramme mig. Hvordan vidste du, jeg var her? What the fuck? Jeg fik ham. Worth it. Jeg ved ikke rigtig, hvad de der bonus ting egentlig skal gøre, for at være ærlig, fordi at i sidste ende med den her, der er der i hvert fald ikke... Jeg vil ikke rigtig se, hvad du får ud af bonusen. Det med, at du får nogle ekstra stjerner, I guess? Men hvad vil du bruge dem til i sidste ende? Nej! Nej! Oh my god. Hvad siger jeg? Jeg har ikke spillet det længe. Hvad hvis vi lige tager... ambassadør i stedet for? Jeg ved, den er blevet nerfed for nylig. Den er blevet ændret, fordi før i tiden, der var ambassadør bare en af de mest latterlige overpowerede. Der var jo, fordi du kunne faktisk snipe folk på den anden side af mappet. Hvorimod nu har den damage fall off, altså meget når den mister. Måske skal jeg ikke blive ved med at være sniper forklædt som, altså det... Måske ikke være hans bedste at blive ved med at være det. Ej, det der, jeg hader sådan noget der. Han vidste ikke, jeg var der. Han skød bare ild tilfældigt. Det er bare pyros i nødskal, det der. Det er bare... det er så irriterende sådan noget der. Det var, nej, men... han havde ikke nogen idé om, at jeg var der, men... Ja, du ved, han prøvede bare lige at skyde lidt ild ud i luften. Så var han lige heldig, lige med mig og nakket. Det er lidt irriterende øjeblik med det. Åh, ham derovre ikke. Åh, han er næsten død. Kom her. Please sig, du er død.
Sådan der, dø med mig. Nej! Åh, hvis jeg havde Thorne killet ham, kunne det være så fedt. Så fuck, du siger, der er ikke nogen værste. Jeg prøvede ikke rigtig at få punktet, altså det indrømmer jeg med glæde. Så lad os tage det. Oh wow, jeg kan godt se, at jeg bare har været... Jeg har spillet MVM som det sidste, kan jeg se. Hvad tager vi? Widowmakeren er egentlig meget nice. Sikke Jack, den er dårlig. Lad os tage det her med ud og se. Så er vi bare ham der nederen person. Vi leger basically bare Thorbjørn. Så. Nå, okay. Det er helt fint, at jeg ikke må få lov til at bygge den. Jeg burde faktisk bare tage mini-sentry i stedet for. Jeg burde faktisk bare tage mini-sentry. Det er lidt Den er lidt bedre til sådan noget placering, og så løbe rundt bagefter og nakke folk. Og Frontier Justice er også en rimelig nice våben, faktisk. Godt, lad os prøve lige... Så kan vi lige gå og lige sætte dem sådan rigtig nederen sted. Så! Nå, den fik ikke lov til at overleve retningen. Nej! Lol, den fik ham, seriously. Fordi den er Frontier Justice. Jeg ved ikke, om I kender den, men det gode ved den er, det er, at når din sentry dør, så får du critical hits, alt efter hvor mange det var, at den dræbte, eller hvor mange assist den fik. Og det er altså virkelig, virkelig effektivt, faktisk. Det med at få to critical hits, det er altså basically et gratis kill. Jamen, det er det fire critical hits, jeg har til nu. Det er altså... Wow, okay. Mange tak for critical hit der. Og se, nu har jeg 8 critical hits her. Så jamen, jeg er klar til at smadre nogen nu. Hvis der er nogen, der kommer tæt på mig, så bliver de shrekt. Måske kan jeg så også ramme. Og nu dør jeg ilden. Nice. Så mister man så selvfølgelig dem, ikke? Men jeg kan godt lide den der pakke engine her. Det er dejligt nederen at spille imod. Hvad vil jeg gerne få de her bonusstjerner? Fordi jeg tror ikke, man kan få lov til at aktivere dem, når man først har taget dem ind. Så jeg tror, man er nødt til at lave bonusen, hvis man gerne vil lave bonusen. Men det er alligevel bare sådan en del. Åh, ja, ham Pyron, han fjernede ilden på mig, det var lækkert. Godt se det. Man kan virkelig godt mærke på mig selv, ikke? Jeg føler, at jeg sidder og spiller Overwatch, men det gør jeg ikke. Og det er faktisk ret forvirrende for en, fordi man spiller lidt, som om man sidder og spiller det, men... Nej! Gå nu med dig, Pyro! Og selvfølgelig havde en critical hit, så rammer du mega meget. Du healede mere som ingeniør. Wait, what? Så det siger mig der, at jeg aldrig nogensinde har haft en dispenser stående. Ja, I'm dominating, det... Hvor er jeg dårlig til at ramme? Hvorfor kan jeg ikke finde noget at track folk lige nu? Jamen altså, med Kree har jeg ikke noget problem med at ramme folk i hovedet hele tiden, men her der er jeg bare sted, det kan jeg ikke. Ja! Der var noget der slik der. Og jeg har den lød. Se der, så kan man så bagefter slette den her, hvis man har lyst til det. Der kan man nogle gange faktisk være en god ting at bare smadre en sentry. Bygge et nyt sted, og så har man bagefter det der revenge crit, så... Fordi ham der, han dør nu. Sådan der. Det var lige 180 damage lige på et skud der. Hej, vil du gerne smage? Nå, det ville han så gerne, men han nakker mig så også afsted for. Jeg ved ikke rigtig, om de der bonus der, om det er værd, fordi det tager da uendelig tid, det der, for de der bonus.
Men i mindst er der i hvert fald lavet rimelig godt der med, at man selv vælger, hvorfor man gerne vil tage, og man kan se alle dem, man får. Fordi jeg overvejer lidt, om jeg skal købe den der nye pass, sådan så jeg kan lave de missioner også. Men jeg ved bare ikke, om jeg kommer til at spille det nok til det værd, men altså, du ved jeg godt, det kommer til at koste mig to nøgler eller sådan noget, så det er jo ikke fordi, at jeg ikke, like, har råd, hvis man skal sige det sådan, ikke? Altså... Nu står du i vejen, Sentry. Kan du gå med dig? Nej, det skal jeg ikke dø. Nå ja, selvfølgelig står der en soldat deroppe. Det giver god mening. Ah, men guys, hvis der er noget, I gerne vil have mig så prøve i Team Fortress, så må jeg selvfølgelig gerne prøve at skrive det. Det kan det være. Prøv at spille lidt mere, end jeg allerede har gjort, ikke? Altså, det er lidt mærkeligt at spille det igen. Jeg ved ikke, der er en ting med Team Fortress. Det føles nogle gange lidt som om, at du ved... Hvad kan man sige? Det er ikke fordi, det lagger som sådan, men nu kan man godt føle som om, at det man gør ikke rigtig går igennem. Okay. Det er det bare slet ikke lort, det der. Okay. Hvorfor ramte han mig overhovedet ikke? Altså. Han er en demon-mand. Han burde have fået mig. Man glemmer lidt, det her det er hitscan, der. Den bruger. Det er ikke... Det ligner, at det er projektiler, men det er hitscan. Det er lidt forvirrende, faktisk, med den her våben. Åh, den pirate der skal jeg ikke lege med. Men nice. Jeg har også næsten lavet missionen, så det var altid noget. Men det er så også det, der er med det her. Det er, for at få lov til at gemme det, du har fået missionen, så bliver du altså nødt til først at complete den her bane her. Du får det ikke før, du har completed den. Ellers så, hvis du går ud nu, så mister du det hele. Så det er smart lavet af Valve til at tvinge dig til at spille mere Team Fortress, hvis du gerne vil lave de missioner her. Men Det tænker jeg også hyggeligt nok. Hvordan døde den der medic der? No! Åh. Wow, så spawner den. Lad være. Godt, finish the round to complete this contract. Lige præcis det der med, at man skal ligesom complete den for at få lov. Kan vi ikke på en eller anden måde lige... Kan vi ikke få fat... Lad os bare prøve at være totalt nede. Nej, ikke flok. Det skal vi ikke have. Vi skal ikke have flok. Åh, jeg har helt glemt, at jeg havde en Australian Rocket Launcher. Eller, den fik jeg jo her for nylig, da vi sad livestreamet på et tidspunkt. Da vi livestreamede MVM. Der vandt jeg også sådan en her. Man kan godt se, at det er sådan et MVM-setup, det her, fordi den her... Åh, han var en enemy. Det havde jeg ikke set. Lol, wrecked. Hahaha, du blev bare scared, der var. Okay, det der ser helt uhyggeligt ud, den der heavy der. Det ser virkelig uhyggeligt ud. Bare det også nu, når man siger, det ikke den der statue, ikke? Det er også derfor, jeg helt gerne vil have en golden frying pan. Ikke fordi jeg spiller Team Fortress så meget, men mere bare fordi det er ligesom den der største reward, der rigtig er for MVM. Og samtidig med... Så vil det altså være åndssvagt cool, hvis man sad og... Når du dræber folk med en golden frying pan, så hører man den der... lyd, og så hele serveren ved, at oh, der er en med en golden frying pan herinde og sådan noget, og... Det er en blær ting. Det er sådan en rigtig dejlig blær ting. Jeg synes, flamethrower er blevet bedre faktisk, efter de er opdateret. Men nok også fordi der var mange mærkelige ting med flamethrow. Det har der altid været. Der har altid været mærkelige ting, som nogle gange, selvom ilden faktisk gik rør folk, så blev der stadigvæk ild i dem og sådan noget. Ej, hvor ser det der overpower ud, det der. Jeg venter egentlig lidt på, bare der kommer en karakter i Overwatch egentlig med en flamethrower. Det er egentlig bare det, som vi egentlig mangler. Så har vi faktisk hele pakken, ikke? Altså... Men ja.
Golden frying pan, I want, men problemet er lidt, at så kan nogen bagefter sige, om du kan jo bare købe de nøgler, du mangler. Problemet er, at vi snakker altså næsten for $1000 nøgler, jeg mangler. Det er altså ret mange penge, vil jeg sige. Men jeg har ikke lyst til at sidde og bruge penge på nøgler og sådan noget. Det er sådan... Det var noget andet, hvis nu det var $100, jeg manglede, ikke? Men. Rip. Hvis jeg nu kunne have skudt tilbage mod ham, ville det være ret nice. Har vi ikke en bedre? Kan vi ikke tage noget bedre her? Hvad med... Ja, den reserve shooter, den er jo ikke nær så god længere af den, for den blev jo så også nerfed. Wow, godt forsøg ved ham der. Han prøvede at... taunt-kille ham. Jamen, det er noget med, at den ikke tæller længere, hvis de er blevet... Nej, gå med dig! Kan jeg prøve et nyt våben her? Okay, spændende våben! Nej! Nå, det kan jeg så godt glemme. Den fik jeg så ikke lov til at bruge ret længe. Den var ret hurtigt over. Hvorfor er der sådan en sort streg ved den der? Ja, fordi jeg ikke må se den, eller hvad? Det er sådan et armmål, ikke? Hvad? Jeg vil rigtig gerne have en, golden frying pan. Det var rigtig, rigtig godt. Wow. Jeg føler mig så nederen over det der. Nej. Lol. Nej, lad være! Ja, der er sådan en gargoyle et eller andet sted til mig, men hvor end er det sådan? Det er ikke min yndlingsbane. Jeg kan bedre lide Hell Tower, end jeg kan lide den her. Den kan jeg bedre lide i hvert fald, men... Skal vi se, om vi kan finde den der gargoyle, eller imens... Oh my god, lad nu være! Hvor er det flabet? Jeg kan ikke gøre noget mod den, der når jeg er pyro. Tag... flærkold i stedet for. Og så er det en ting, der er lidt ærgerlig med Team Fortress. Det er med alle de her nye våben og sådan noget. Det er meget nice, at der er så mange våben. Men Team Fortress er bygget op efter konceptet af, at du ligesom ser folks skikkelse, altså deres outline, og så ved du lige præcis, hvem det er, og hvad de kan gøre ved dig, og hvorfor dræbte den ikke ham. Jeg hader de der spillere der er sådan lidt, ej, men jeg er friendly, sådan lidt, nej, du står og capper pointet. Seriously, du tog ikke punktet. Wow. Godt hold. Anyway, lad os bare tønde den der ind, så får vi sådan en Halloween package. Jeg gider ikke de der bonusstjerner der. Jeg kommer ikke til at spille Team Fortress nok, tror jeg, til at det gør noget for mig. Godt, så får vi sådan en fin Halloween package der. Og hvad level up? Så kan vi disconnecte her. Lad os se med den her lille package her. Hvad er der så i den? Det er vist bare et Halloween skin, men der er mange fede Halloween ting, når jeg spiller her. Det er den Halloween necklace. Okay. Jamen, lækkert. Det var totalt det, jeg havde brug for, sådan en her. Ja, det var meget fedt, ikke? Ej. Det er i hvert fald, jeg vil sige rigtig mange tak for at smide den her video. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt nok at sidde og se mig bare ramble lidt, imens jeg sad og bare spillede til Team Fortress. Det er lang tid siden, jeg sad og spillede det. Og det er ikke sjovt nok, men det er alligevel også bare sådan en af de her, ting her, hvor man er sådan lidt... Ja, yeah, hvad kan man sige? Jeg ved ikke, om jeg skal forklare det. Det er også bare sådan en af de her spil der er lidt mærkeligt at spille igen, efter det så lang tid. Men jeg vil sige rigtig mange tak for at I så med derude, folkens. Og ja, see ya.